Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg vil sy et par små, søde, minikrære bukser. Det er de her babybukser. Og jeg vil lige gennemgå hele processen fra start til slut. Det første, jeg skal gøre med sådan et mønster, det er at tegne det af, fordi det findes i mange størrelser. Når man får mønstret, er der fra 0 måneder og op til 24 måneder. Så man finder ud af, hvilken størrelse man skal bruge. Og i det her tilfælde skal jeg lave en 4-6 måneder. Og så har jeg her noget silkepapir, noget mønsterpapir, som jeg skal tegne mønstret over på. Og der er en super god billedlig syvejledning her i mønstret. Og så ligger det her indvendigt til at tegne af. Og jeg skal lige lære mine streger at kende, og det vil sige, at det var 4-6 måneder. Det er den, der hedder 68. Så jeg skal simpelthen tegne efter den almindelige stiplede linje her. Og så lægger jeg mønstret under mønsterpapiret og glatter det godt ud. Og så er jeg så klar til at tegne mit mønster op her efter de stiplede linjer. Hvis du vil se en udførlig video om at tegne mønstre op med en masse gode fif, så se den på vores YouTube Stoffersy. Så fik jeg tegnet mønstret op på mønsterpapiret, og nu er jeg klar til at skal klippe. Jeg gør nogle små forberedelser, når jeg skal klippe. Og for eksempel her har jeg valgt rib til benene og til livet og til den indsats, der skal være bag på buksen. Det har jeg valgt i rib i denne her udgave. Men når jeg skal klippe i sådan noget rib, det er rundstrikket. Det vil sige, at man kan ikke sæt fingeren igennem her, det hænger sammen hele vejen rundt. Så tager jeg lige og folder her på midten, så jeg får de her kanter, som nogle gange kan have en lille afvigelse i farven, eller også nogle gange er de bare så skarpe i folden, at det kan være svært at få til at forsvinde. Og så lægger jeg så mit mønster på ud til fold, som der står her. Sådan her. Men på den måde undgår jeg at få sådan en skarp kant ned midt igennem, lige midt for eller midt bag. Og når jeg så har mønstret på her, så bruger jeg mit gode gamle sømometer. Sømometer, det er faktisk lige ved det her, det er slidt helt ned. Det har forskellige angivelser med centimeter 2, 3, 4 og 6 cm her, og jeg skal lægge en centimeter til, så jeg lægger kanten her langs med mønstret, og så tegner jeg her med min kridthjul, og så tegner jeg mit sømmerum op, så jeg har det at klippe efter. Hele vejen rundt skal der en centimeter til, men selvfølgelig ikke her, hvor der er fold. Når der er fold, så ligger mønstret helt ud til kanten. Jeg har klippet ud efter min streg, og nu lige her på indsatsen, der har jeg nogle markeringer. Jeg har et B her, og jeg kunne selvfølgelig tegne det med mit kridt, men jeg elsker altså at lave de her små hak med min saks, fordi de forsvinder ikke undervejs. Så nu har jeg den her lille markering, jeg skal holde øje med, når det er, jeg skal sy min indsats i. Så har jeg markeringen her, og jeg markerer også lige top og bund her. Sådan, fordi de små hak, de forsvinder ikke, men de må absolut kun være de her 5 mm, så vi er sikre på, at vi dækker, når vi kommer forbi. På selve stoffet her, det er jo så et stykke stof med ægkanter, så det er ikke rundstrikket. Der folder jeg også altid ind og laver en ny fold. Så jeg vipper denne her ind, når jeg skal lægge mit stof til fold. Og lægger min mønsterdel på her, tegner op på samme måde, klipper den og folder videre ind til den næste mønsterdel. Og så er vi snart klar til at sy. Så er jeg ved at være klar til at sy, og jeg vil lige vise jer, hvordan, hvis I har en symaskine, hvordan I skal sy sammen med overloksømmen på symaskinen, og ellers vil vi også bruge overlokkeren. Men prøv en gang at se, hvordan jeg indstiller symaskinen. Her sidder jeg med en Husqvarna Viking Opal 670, og der kan jeg faktisk spørge maskinen om, hvilken søm jeg skal bruge. Det her det er det, som jeg kalder for elastisk kraftigt, det her isoli, og det vælger jeg herinde på symaskinen.
elastisk kraftigt, så sætter jeg et kryds. Og hvad er det for en teknik? Jamen, jeg skal overlocke det sammen, så jeg sætter et kryds herinde. Trykker tilbage på pilen, og så har maskinen indstillet med det samme her til at bruge overlocksømmen. Den anbefaler lige, at jeg skal sætte mit trykfodstryk ned på 3. Det er den, jeg sætter her. Det får ikke, jeg får sådan en bulet søm. Og så har jeg faktisk sat J-trykfoden på. Det er min favorittrykfod til stræksømme. Den har sådan en lille pind, der holder min søm godt ud over kanten. Og så kører jeg simpelthen langs med kanten af trykfoden. Og så skal jeg finde den rigtige fodpedal, den var der. Og det vil sige, at den ligger stingende helt ud over kanten af stoffet. Og den har denne her frem- og tilbagebevægelse. Det er det, der giver en stræksøm. Og det er den, der er super god at sy elastiske sømme sammen. Så jeg har en lukket kant herudover. Og en kant, der ligger helt glat og pænt lige. Så den skal I bruge til al sammensyningen i projektet her. Det, jeg skal starte med at sy, det er den indsats, der skal ind her på bagstykket. Og jeg har jo mine små markeringer her, som jeg skal have til at passe med markeringerne på indsatsen. Så jeg starter med den her oppe i toppen. Sætter en klips på. Og så har jeg simpelthen de andre markeringer, jeg får til at matche her. Sådan der. Og det er 2 forskellige buer, man skal samle, så det er ret vigtigt at holde styr på de her markeringer. Sådan. Og så er jeg altså klar til at sy denne her sammen, og det kan foregå med en overlocksøm på symaskinen, eller som her på overlockeren. Og så er jeg klar til at sy sømmen. Og jeg syr bare de her små sekvenser af gangen, og får så stofferne lagt kant over kant her. Og hele tiden sørge for at få stoffet arbejdet godt ind under her. Det er 2 forskellige buer, vi skal sy sammen, så man skal lige have et øje på, at vi ikke fanger for meget stof her. Hvis du er en ny overlockbruger, så kunne det være en fordel lige at sy den her søm på symaskinen, bare med en ligeud søm først, for lige at have styr på ordningerne. Og så kommer vi om til den sidste markering og ned til afslutningen her. Og så har vi altså turen rundt her. Og hvordan ser det så ud herude? Så fik vi sat en fin gul mås ind her. For at den søm ligesom er til at styre, så vil jeg køre en symaskinestikning herude på det grå. Jeg kan jo igen vælge at spørge maskinen her, hvad jeg skal bruge til at sy sammen, når jeg har elastisk kraftig stof. Og sy sammen, bum, så får jeg her en elastisk ligeud søm. Jeg vil godt have lidt mere stinglængde på. Og så har jeg altså en meget god elastisk søm. Det er jo altså også et sted, hvor der virkelig kommer noget pres på sømmen. Og den kører jeg så sådan, at jeg lige får fat i sømmerummet. Sømmerummet bliver vendt ud i det grå her. Så fik jeg syet en god elastisk søm. Så det er altså en af dem, vi kan tåle at strække i, uden at sømmen den sprækker. Så skal vi have samlet bukserne her. Vi skal have syet vores inderbensøm. Så jeg lægger forstykket oven på bagstykket, og igen går jeg efter mine markeringer. Jeg har mit hak. Og mit hak samler jeg lige med min klips. Sådan der.
Og så har jeg igen et hak, og den skal være her ved sammensyningen. Og så hernede ved slutningen. Sådan, så er vi klar til at sy igen her med en overloksøm, enten på overlokkeren eller symaskinen. Så fik jeg syet den indre bensøm sammen, og jeg sluttede lige af med en stikning på samme måde, som jeg gjorde rundt i buen her, den gode elastiske stikning. Så skal vi have syet vores sidesøm. Nu se, om vi kan finde hoved og hale i de her små bukser. Sådan her. Og så skal vi have syet sidesøm i begge sider. Så hænger bukserne sammen. Og jeg skal lige have samlet mine ribkanter. Her er det livstykket, jeg lægger sammen ret mod ret. Og skal overlokke den samlede søm her. På benstykkerne skal man lige være opmærksom på, hvor vi har markeringerne fra vores mønster. Det er de sider, hvor markeringerne er, der skal syes sammen. Sådan der. Og sådan her. Så de tre sømme syer jeg lige på overlok. Så har jeg min benribber her, og for at få sådan en jævn overgang med sømmene, så klipper jeg lige et hak lige ind til min venstre nåletråd. Jeg klipper ikke min venstre nåletråd over. Sådan her. Og når jeg så skal folde min ribber, så bøjer jeg den lige hver sin vej. På den måde kommer de ikke til at ligge oven på hinanden sømmerummene. Sådan her. Og så bliver de altså lidt fladere til de der små babyben. Så nu har jeg retten ud af på fodribben, og så putter jeg den sammensyningen ind ved inderbensøm ind i hinanden her, så det nu ligger ret mod ret. Og så skal vi sy rundt i kanten her på overlock. Så fik jeg ribberne syet på her i benene, og så er jeg klar til at skal sy min livrib på. Vi har syet den samme syning, som skal ligge midt bag, og jeg har en markering midt for, men så folder jeg lige ribben her og lægger midt for hen til kanten af samme syningen. Og så klipper jeg igen et lille hak her, så jeg lige får en markering ud for sidesømmene der. Og jeg gør det samme her med ribben, så jeg får en fin jævn søm. Klipper lige ind til sammensyningen og vipper til hver side. Sådan her. Og det er altså min midt bag søm, jeg har her. Og det er jo herom, hvor vi har indsatsen. Så sømmen bliver vi hakket her midt bag. Og så lavede jeg jo et hak til min sidesøm. Det var der. Og midt for. Og I kan se med de her hak, der er ikke noget, der gemmer sig eller putter sig eller forsvinder i kridt. De er der synlige altid. Og den sidste er sidesømmen. Hak ud for sidesøm. Så har jeg altså de fire punkter, og så er det så, at jeg skal strække ribben ud imellem her, når jeg så kører på overlocken. Og jeg kører med ribben øverst og det største stof ned mod transportøren. Sådan her. Og så strækker vi altså stoffet ud imellem markeringerne. Komme hen forbi sidesømmen. Hak på hak. Det var midt for.
Og så er vi ved at være rundt om med vores midtbag. Og jeg laver lige et lille overlap fra, hvor jeg startede. Og så er det ved at ligne et par små tøde bukser. Så kan vi vende retten ud her. Sådan der. Så er der små søde babybukser med rigtig fin indsats her på rumpetten. Så trin for trin, stille og roligt og prøv af. Og så er det ellers bare at sætte en produktion i gang, for det er super sjovt at lave.